her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Vi er mange, der er godt og grundigt trætte af gråvejr, regn, slud, sne og ikke mindst den meget blæst. Men sådan er det jo at være her i Danmark. Hvis man vil have det anderledes, må man tage væk. Og det kan man jo så gøre, specielt hvis man er mellem to job og øjner en mulighed. Jeg glæder mig hele weekenden til at få besøg af dig, Lars, i studiet. Lars Hansen her fra Sydfyn. Du skal med Nordkaperen ud at sejle. Ja. Ja, muligheden, den bød sig så. Ja. Vi skal lige have slået fast, hvem du er først, men for dem, der måske ikke kender til Nordkaperen, så er det jo altså Troels Kløvedals skib, og mange har jo altså set historien om Havana, om hans sønner, der er ude at sejle. Og det var jo det, Troels gjorde oprindeligt, og også dokumenteret så fint. Men Lars, vi skal lige have taget på plads. Dit sidste job var ved Danpilot, som er et loseri, ikke? Et loseri hernede i Svendborg, ja. Og ja, fik jeg da beskæftiget mig lidt med skibsfarten, og fik det lidt ind under huden. Og så havde jeg en god ven, der pludselig nævner, at hun kender vedkommende, der er ude på Nordkaperen nu. Og så siger jeg ligesom alle andre, jamen, det er jo min største drøm at komme ud og sejle. Ja. Det ville være fantastisk at komme ud og opleve det der. Og så lå den ligesom der, og tre måneder senere, så lå der lige pludselig en mail i min indbakke, at jeg skulle tage kontakt til en. Historien er jo, at du faktisk skulle til at sige, er ansat til slutningen af måneden, eller for løn til slutningen af marts, og det er sådan lige fra det ene til det andet. Men hvad var det, der gjorde, at du turde til at springe? Fordi der er jo, altså selvom man er ude og sejle med Nordkaperen, så er der stadig en kat, der skal fodres, og en husleje, der skal betales, og man tjener ikke penge, når man er et andet sted. Hvad var det, der gjorde, at du sagde, nu tager jeg chancen, nu tager jeg springet, nu gør jeg det? Jamen det er, ja, en indre lyst. Altså, jeg kunne ikke sige nej. Nej. Ja. Og historien er jo altså, at det er, altså det er svært at komme med. Altså, det er ikke sådan, man bare altså ringer og kører en charterrejse. Altså, det er ikke, man bare skriver sig op til, vel? Jeg tror, med så mange ting her i livet, det er, at man skal være på det rigtige sted på det rigtige tidspunkt, men man skal også stikke nogle føler ud. Man skal fortælle folk om sine drømme, og det kom jeg jo til i det tilfælde her, og lige så dukkede muligheden op ud af det blå. Og så for mit vedkommende, jeg kunne ikke sige nej. Men du sagde nej til at starte med. Hvorfor gjorde du dog det, og hvad fik dig til at skifte holdning? Det skal vi tale om lige om lidt. Men først er det her Ed Sheeran med Shape of You. Klokken er blevet 14 minutter over 8. I selskab med den seneste fra Ed Sheeran her var Shape of You, og så er klokken blevet 17 minutter over 8. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Lars Hansen, der er her fra Sydfyn, og jo skal med Nordkaperen. Hvornår er det? Det er den 15. marts, ikke? Den 15. marts, ja. Men det er jo ikke her fra Danmark, du kommer med, vel? Nordkaperen, den ligger ned i New Zealand lige i øjeblikket, lidt nord for Auckland. Så der rejser jeg ned, mødes med en god kammerat. Og så et par dage senere tager jeg op til Nordkaperen, og den ligger i dock lige i øjeblikket, og den er ligget for i dock i 5 måneder nu, så jeg skal lige hjælpe med at få skuret dækket og gjort den klar. Men historien er jo, at da du fik tilbuddet først, ja, der var din umiddelbare reaktion, at du takkede pænt. Nej tak. Hvorfor dog det? Jamen, det virker også helt ulogisk. Rent faktisk, så startede jeg bare med at sige, ja, yeah, selvfølgelig skal jeg da med. Ja. Men fornuften stemme min far, han siger så, Lars, du kan ikke brænde alle dine penge af nu, og du står mellem 2 jobs. Dem kan du bruge fornuftigere. Så jeg vender tilbage til Nordkaperen, og dem, der har den, og siger, desværre, jeg skal ikke. Tak jeg for budet, men det passer ikke lige. Ja, det var sådan noget lignende. Og hvad var det så, der skete om aftenen? Jeg fik ondt i maven. Det, jeg følte, jeg sagde nej til noget af det vigtigste i mit liv. Ja. Og så var tanken også, at når jeg vil have kommet hjem, så vil jeg aldrig have tilgivet mig selv. Så derfor så blev det jo nødt til at skrive til dem, hvis jeg stadig gerne vil se mig, så er jeg frisk stadigvæk. Og de sagde heldigvis ja tak. Og bare den beslutning, ved jeg, jamen det har faktisk ændret noget, inden da du begyndte allerede, før du er kommet afsted på Nordkaperen, at se verden med lidt anderledes øjne? Ja. Altså det, du fortalte mig her, før musikken kørte, der med, at du lige pludselig er blevet lidt mere åben over for verden, du gav for første gang nogensinde 50'er til en hjemløs. Det der med, at du begyndte at, måske begyndte at se verden lidt anderledes, fordi du har truffet en beslutning selv om at ændre dit liv. Nå, det var en
tilfældige ting, som så mange ting, der sker rundt omkring os nu om dagen. Men jeg mødte en hjemløs, og så gav jeg 50, og det var nok til et par overnatninger for ham et sted. Ja. Og han blev så taknemmelig over en 50'er, og så tænkte jeg bare, det betyder ikke noget for mig, en 50'er. Altså, jeg skammer mig næsten over, at han blev så taknemmelig. Men er det også det, der sker, det der med, når man sådan siger ja til nogle ting og åbner sig for verden, og så åbner verden sig også for en? Det kan jeg skrive under på. Ja. Mange ting, man ønsker sig, de dumper lige pludselig ned i hatten på dig. Ja. Måske ikke nu, men det kan der gå 3 måneder, et halvt år. Det er tidsubestemt, men det kommer. Og jeg har engang hørt, jeg kan huske, det er med et eller andet citat, om at man fortryder ikke det, man gør, man fortryder kun det, man ikke gør. Og nu ændrede du heldigvis holdninger og endte med at sige ja. Og altså, det er jo ikke en helt billig ting, fordi som vi snakkede om før, jamen, altså, bare det, at man skal betale husleje, og man ikke får løn ind, jamen, det i sig selv er jo, skal ikke gå alt for lang tid, før man bliver ruineret af det. Men det er jo en investering i fremtiden, jeg skulle til at sige. Altså, det må være helt vildt at vide det der med, at mens andre går og slås med gråt og trist vejr, så vælger du at tage væk fra Sydfyn og til Nordkaberen. Du må have gjort dig en masse tanker. Hvad forventer du? Jamen, jeg forventer nok, det er de fleste, de har set på fjernsynet. Ja. Det er det samme tanker, der går i hovedet på mig. Med solskin og bølger og en hval ude til styrebord og en lille orkan måske. Ja. Det er lige efter orkansæsonen, så jeg håber, at hver det arter sig dernede. Det lyder altså helt fortryllende, og vi skal tale lidt mere om, hvad det var, der gjorde, at du kom afsted, men altså også noget om, hvordan det kommer til at være i, jeg forstår, at det skal være 7 mennesker på sådan et lille skib, og jo altså i over 2 måneder. Hvordan kommer det til at løbe af staben? Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men først Lucas Graham, der jo altså også har været verden rundt med sin musik. Det har han lavet en sang om, Take the World by Storm. Klokken er 21 minutter over 8. Sydfyns bedste morgenmusik, det var Sarah Larsson fra Sverige her med So Good. Og hun er altså ved at få en kæmpe karriere at tage verden med storm. Lidt ligesom dig, ikke, Lars? Jeg besøger her i studiet af Lars Hansen fra Sydfyn, der jo altså her den 15. marts flyver til Oakland, og så hopper ombord på Nordkaberen, der lige nu ligger i dok, men så I skal lige, der er noget dæk, der skal skures og lidt, men så er I klar. Lars, altså det er jo noget en beslutning at tage væk fra det hele. I mere end 2 måneder. Og du har gjort dig en masse tanker om det der med, at I skal være 7 mennesker på en forholdsvis lille båd. Altså, selvom der er en masse dejlige og eventyr fået sådan noget, kan du ikke også være bekymret for, altså, hvis nu er en af de andre, du ikke kan lide, så er det altså lang tid at være sammen 2 måneder på sådan en lille båd? Ja, det har du ret i. Altså, tanken at strejpe mig, men det er ikke en, jeg har boet særlig dybt i. Man må tage det, som det kommer, men jeg har den holdning til, at dem, der er ombord på sådan et skib som der, ja, de må også have en vis elastik. Ja. Ellers så vil de ikke kunne holde ud at være ombord, der er forvejen. Hvis der er en, jeg ikke bryder mig om, eller vedkommende ikke bryder sig om mig, så bliver man nødt til at redde den ud. Ja. Og så finde noget fælles fodslag. Og så er det der med, altså, uanset hvor godt man har det med hinanden, selv ens bedste ven, ikke? Altså, hvis man går og gnider sig op af hinanden i 2 måneder, så kommer der på et eller andet tidspunkt, kan der jo altså komme lidt. Og der ved jeg, at du siger, jamen, der har du allerede planlagt nu, det er bare, altså, hvis der er noget, så må du bare, i stedet for at kigge på det, så sæt dig og kigge ud på vandet. Nyd det. Ja, det anser jeg, det er nok det, jeg bliver nødt til. Altså, jeg kan ikke slippe af sted. Misundelse er en grim ting, men altså, alle erkender, jeg er ret misundelig på dig, fordi du jo altså mellem 2 job, og i stedet for så bare at gå og have det trist, så har du valgt at bytte gråvejret ud med en, ja, altså en eventyrtur af de helt vilde, ikke? Jamen, jeg ringer til dig, når vi kommer til Fiji, det kan være, der er et hul. Ja. Vi står og mangler en gast. Når jeg er blevet træt af at skurk dæk, så kan du komme ned og overtage i stedet for. Nu må du ikke friste et svagt menneske. Lars, det var simpelthen sådan en fornøjelse at have dig på besøg, og jeg vil altså bare krydse fingrene for, at du får en oplevelse for livet. Det er den 15. marts, du skal afsted med Nordkaberen, og ja, det bliver fantastisk altså. Ja. Og jeg er så glad for, at du kom her og fortalte din historie. Tak for det. Velbekommen, og vi ses 1. juni. Ja. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.